troende en dag, han bliver en kæmpe succes. Men han skal i skole først og lære ABC. Han skal være kejser snart, godt han er så smart. Forstår I? Det hele handler om mig. Ja, nemlig. Kejser! Han går på Couscous Academy. Svisken der, så går det nok. Kajsa! Han skal på Couscous Academy. Kajsa og Couscous, så var vi i et monarki. Og dem han kender, hans venner, siger til at tage dem brænder. Venner, jeg troede det hele handlede om mig. Stav mit navn igen.